kan jeg også have min arme på den anden side. Ej, 63 cm, det er altså ikke meget. Men i det store Outwell Earth 5-sæt er sorgebinen 5,20 m. Det svarer til 64 cm. 5 gange 64, så der kan faktisk godt ligge 5 af sådan nogle her. 5 af de lægunderlag kan der ligge. Den her, så vil jeg bare ligge som med skulder som skulder. Yes, der kan ikke ligge 5 af mig som tyk nogen. Der kan ligge 4. Og jeg tror, jeg skal åbne den igen her. Yes, nu må den være åben. Det hører. Puha, lang det video. Yes, videoen er splittet. Det bliver så en video i to dele. Nej, jeg tror det er åbent nu. Nej, det jeg mener, at selve siden på teltet går så meget ind, og hvis jeg presser den her helt op her, ligger jeg ikke sådan rigtig godt. Jeg skal lige have det lidt ud. Så det tager altså også noget plads. Men der er endnu en model, som er 5, jeg tror den er 1,95 m, den her længden. Man kan få en, der er 5 cm længere, og 12 cm, jeg tror der er 77 cm bred. Den er 12 cm, det koster altså bare 1050 kroner, det er så deres luksusmodel. Den skal jeg så have købt, men den vejer selvfølgelig også langt mere. Men på grund af, at jeg er så overvægtig, skal jeg jo nok have det. Yes, det er det, jeg prøver. Jeg forklarer, jeg har taget den der rullemadras. Den der rullemadras, jeg har taget på. Og så har jeg taget stræklagen, som jeg godt nok kom til at ligge på vangen. Og så har jeg lagt almindelig fladlagen. Så ligger min dyne. Og man kan selvfølgelig også... man kan bare ligge og sove oven på dynen med et andet lag på. Det kan man. Og man kan tage et tynd, meget tyndt lag med, altså bare ligge oven på dynen og alt det her. Og sove. Yes, men jeg kan ikke bruge flere penge, nu skal jeg ud af teltet. Og jeg har altså en arm derlede, så jeg kan ikke bare sådan lige støtte min arm. Det er også det, nu har jeg kameraet i den. Jeg er skadet. Så. Yes. Den her skal ned i kælderen her, som jeg har lige hentet i går. Puha. Vi stiller den her for nu her. Yes, lad os lige bare lige stille den her. Og jeg vil lige læse det her igen, og det her skal gemmes. Jeg vil lige lukke posen, så de her remme ikke falder ud her. Så, kommer ned. Nå, det kan man så ikke lige, det er nogle remme, jeg kommer til at miste. Men det bliver sådan en lang lommerdag. Yes, det kan man putte ned i noget andet pose. Jeg vil lige prøve at samle alle de der. Jeg har også pose til bord og pose der. Jeg har lige lagt herhen i hjørnet. Jeg skal selvfølgelig ikke ligge her for altid. Og det er brugsvejledningen. Den kan jeg lige læse igen. Og vi kan sige skål. Det er danskeren Yver Danger, han ville jo aldrig få drømme om at lave sådan en video her, hvor han lægger en Lego underlag og lave en video på halv time på det, han ville jo aldrig drømme om. Så yes, jeg vil lige kigge på det her. Puha. Yes. Jeg vil uploade det her, og jeg skal også have lavet en video på engelsk, det er nok.
og annoncerer, at jeg går efter 1 million subscriber. Og jeg fortæller, at jeg er stolt af min baggrund som dansker. Jeg er dansker. Jeg er stolt af min baggrund som at være dansker og snakke dansk og komme fra Danmark. Det er ikke noget, jeg vil sådan ikke skjule på. Jeg vil ikke forsøge at udgive mig for at være amerikaner eller englænder. Det har jeg bliver aldrig. Jeg har altid været dansker. Yes, men over and out her fra Mongo TV. I har en god fredag, en god weekend og kort.